som lige skal tørre noget blod op fra. Jeg vil gerne bede jer om at kigge op mod storskærmen. Vi har en sand dansk talent, en fantastisk kæmper. Vi har en profil af, vi gerne vil vise jer. Mine damer og herrer, tag godt imod Dalby The Movie. Jeg har aldrig sådan rigtig følt, at det var meningsløst. Der har altid været et mål med det. Mit team betyder rigtig meget. Selvom det ikke er en individuel sport, man står alene i buret, når man kæmper, så føles det alligevel for mig som en holdsport. Fordi den præstation, man leverer i buret, kan kun blive rigtig god, hvis man har et rigtig godt team bag sig. Den nemmeste del er for mig at motivere mig til at komme til træning og kæmpe. For mig at se, så er den sværeste del ved MMA, det er at skulle hellige sig træningen så meget som det er nødvendigt, når man er professionel kæmper, man ikke kan leve af det 100%. Min motivation er der. Absolut. Jeg elsker at tage op og træne. Men det kan være hårdt nogle gange at have brugt en hel uge på egentlig kun at sove og spise og arbejde og træne. Uden at have set sine venner eller snakket med sin kæreste særlig meget. Eller taget billeder, som jeg godt kan lide at gøre. Eller spillet computer for den sags skyld. Så bliver det meget prioriteret i en skema, når man ikke kan leve af MMA-sporten. Det er for mig det hårdeste. Ugen før en kamp, den er meget fokuseret. Og også så afslappet som muligt. Og så prøver jeg bare at lave ting, som gør, at jeg ikke tænker for meget på den kamp, der er forestående. Så jeg også får et mentalt break fra det meget intensive forløb, der kommer, når man skal til stævne. Så jeg prøver at slappe af. Men samtidig har jeg også nogle momenter, hvor jeg er meget fokuseret. Måske ligger jeg inde i sengen, inden jeg skal sove, og ikke kan falde i søvn en time. Fordi jeg ligger og visualiserer kampen op i mit hoved. Og jeg tænker over, hvordan jeg kan kæmpe kampen. Jeg tror aldrig rigtigt, jeg har oplevet nogle bestemte følelser under en kamp. Jeg har ikke oplevet vrede, eller sorg, eller andre specifikke følelser. Normale tanker, de finder bare ikke sted under en kamp. Jeg tænker ikke rigtig noget. Jeg gør bare. Et hudløst, ærligt indblik i, hvordan det er at være MMA-kæmper i Danmark. Nicolas Dalby, som altså er 27 år gammel, og her fik vi virkelig se, hvordan det er at skulle klare sig i den her hårde sportsgren. Han skal op mod ham her. Duque fra Spanien, kommer fra Gran Canaria, 25 år gammel. Han er ubesejret. Han har 9 sejre i lige så mange kampe. 6 sejre på submission og 3 sejre på KO. Og dermed velkommen til Carles Pai, som han bliver kaldt. Altså, det er jo det, der gør den her kamp så spændende, at det ene ting er, hvor mange sejre de har. Jeg synes, det er mere interessant, hvor mange nederlag de har hver især. Fordi at det her, de er 2 ubesejrede kæmper, der skal op imod hinanden. Og som de siger, the O's gotta go for en af dem. Der er en af dem, der kommer til at simpelthen tage sig sit første nederlag i dag. Og det er jo så selvfølgelig mega spændende, hvem det bliver. Jeg er rimelig sikker på, at der er mange, der godt kunne tænke sig, at det var Dalby, der gik herfra med hænderne over hovedet.
Men som vi så før i aftens tidligere kamp med Råsport her, det er meget, meget svært at spå om fremtiden, især når det er i MMA. Og her skal vi også lige gøre opmærksom på, for eksempel i forhold til boksning. Der er ikke nogen kæmper, der har det her 0. Det er ikke som Brian Nielsen i gamle dage, hvor man lige tager de første 50 kampe uden nederlag. Altså, der er nogle få hyperatleter, der selvfølgelig er ubesejret, og det kan lige så godt være, at deres management har sat dem op imod mod ikke lige så gode modstandere. Det kan være, at man er en freak of nature, der slet bare har en atletisme, at man er så meget atlet, at man kan undgå et nederlag. Men det er meget få champs, der ikke har taget et nederlag også. Og mange de siger også, at det er det, der gør dem til en bedre kæmper. Altså, det er når de først har prøvet at tabe, at de ved, hvordan det føles, og de aldrig nogensinde vil opleve den følelse igen. Duque, han har det brune bælte i brasiliansk jiu-jitsu, og han er det, man kalder en meget aggressiv striker. Det vil sige, at han kan godt lide at slå, selvom han senest submittede Reda Sidonum. Han regnes som en af Spaniens største MMA-talenter, og han har simpelthen bare blæst gennem alle sine modstandere. Lad os da ikke håbe på, at han blæser gennem Dalby i aften. Nej, altså absolut ikke, og især fordi, at Dalby har måske ikke haft så god tid til at forberede sig på den her modstander. Altså, Duque, han var kommet ind på grund af, at vi havde en skadet modstander, og så synes jeg, at det er virkelig en svær modstander, vi har fundet til Dalby her. Men han siger også selv, Dalby, han er ikke interesseret i at kæmpe lette kamp. Han vil rigtig gerne udfordres hver gang. Han er en enormt spændende sportsmand, Dalby, synes jeg, og jeg ved, at det her, det kunne lige så godt være main event for i aften. Altså, jeg er sikker på, at det bliver aftens store slugfest, men lad det ligge foran os. Der er potentielt 3 gange 5 minutter. Og den spanske kæmper er nu på vej ind i ringen, kan vi se. Og Duque er jo absolut skåret rigtig hårdt, kan vi se her. Han ser også lidt bag ud. Han har tusser over det hele og et par stramme bad boy shorts her. Skal vi se, hvordan hans modstander kommer ind. Her har vi ham så. Vi så ham altså lige før i videoen. Nicolas Dalby, 27 år og fra København. Meget sympatisk mand. Meget sympatisk ung mand, vil jeg sige. Meget veltalende, men i dag der skal vi ikke høre ham snakke, medmindre det er næverne, vi har lyst til at høre på. De skal til gengæld nok få lov til at byde modstanderen op til dans. Han kaldes sharpshooter, fordi han koldt og kynisk lukker sine modstandere fra hinanden, uden selv rigtig at blive ramt. Det vil sige, det er en klog fighter, Nicolas Dalby. Han er klog. I det hele taget er han bare en fantastisk kæmper. Nu skal jeg selvfølgelig passe på med at skrue alt for meget op på de positive superlativer, men han kan det hele. Der er virkelig ikke et sted, hvor han har sin svaghed. Han kæmper normalt med så fantastisk et højt tempo, at de andre har svært ved at følge med. De andre har simpelthen svært med at følge med, når Dalby han kæmper. Og det er det her tempo her, der har gjort, at hans kondi aldrig nogensinde bliver et problem, og modstandere de tit kommer ud på det dybe vand her. Spider-Bates, Black Betty brøler ud over højtalerne i Brøndbyhallen, der simpelthen er ved at koge over forventning for den her fighter, Nicolas Dalby. Han er kendt som en af de mest spektakulære fighter i Europa overhovedet, så ja, jeg kan godt forstå, at du har stor forventning til den her nyhed. Jamen det, altså man har også kunne høre, når man har talt med publikum rundt om i aften, der er rigtig mange, der har store forventninger til den unge kæmper her. Og netop som vi siger, han er altså kun 27 år. 27 år, det er ingen alder. Jeg er rimelig sikker på, at det her det kommer til at være fyrværkeri, der får nytårsaften til at stå tilbage og se flov ud. Se roen i hans ansigt lige nu. Altså lige nu vil jeg måske ryste lidt mere, og der er en eller anden form for stoisk ro over ham. Hilser på sit danske publikum her. Og også enormt skåret igen. Ingen forsøg på at intimidere sin modstander her. Han hilser på ham respektfuldt. Dalby er en meget sympatisk ung mand. Og vi er altså i weltervægt. Her får vi lidt head-to-head. Jævnaldrende samme vægt selvfølgelig, og kun 4 cm, der adskiller dem i højden. Altså et perfekt match mellem Duque og Nicolas Dalby. Mine damer og herrer, kæmperen i det blå ringhjørne. Han er en grappler med en professionel rekordliste på 9 sejre, 0 nederlag. Han er 25 år gammel, måler 1,76. Han vejer 77 kilo fra Gran Canaria, Spanien, og Gordon P. Duque! Kæmperen i det røde ringhjørne. Han er en striker med en professionel rekordliste på 6 sejre, 0 nederlag. Han er 27 år gammel og måler 1,80. Han vejer 77 kilo fra København, Danmark. Nicolas Sharpshooter Dalby!
Og så vil vi være klar, Michael. Vi hørte lige hurtigt vores vingernavn, så konstaterer Duque som en grappler og Dalby som en striker. Hvad er forskellen? Jamen altså, det er jo lige præcis en grappler, han vil prøve at tage fat i sin modstander, få ham ned på jorden, prøve at lave submissions på ham, eller ligge ovenpå ham som en bryder. Hvorimod en striker jo, som det ligger i ordet, han prøver på at strike. Det er det, vi kalder slag. Men et slag, det er ikke kun slag med arm eller med albuer, det er også slag med knæ og med spark. Og igen så skal man absolut ikke tro, at Dalby ikke kan finde ud af at grapple, selvom han foretrækker at være en striker, så er han en fantastisk grappler. Men som vi så kan se på Duques sejrsliste, at han har 3 submissions, han har 6 submissions og 3 knockouts, og det er de 3 knockouts der betyder, at han jo absolut heller ikke ser ud til at være alt for slap i hænderne. Men ingen tvivl om Spaniens mission indtil videre her i første runde, ind på kroppen, ind i clinch med Dalby. Igen ind og læne op af ham. Hvis du kigger her på hans underhook, som han har på ham, det er Spanieren, der kontrollerer Dalby her. Du kan du se på positionen på hænderne. Nu går han så måske efter et ben i stedet for, og Dalby gør ham til kludedukken. Fysisk synes jeg måske, at Dalby han ser lidt stærkere ud, men det er meget, meget svært at egentlig vurdere, hvor stærk en mand er ved at se på hans muskler. Venstre kick, Dalby, som går i en Spaniens parade. Det bliver så også svaret tilbage med et low kick, som der til gengæld går rent ind på Dalby. Vi har set tidligere i aften, at de her low kicks her, et af dem gør måske ikke meget, men mange begge små. Og han tager ham ned her. Meget, meget flot takedown, vil jeg sige. Får fat lige omkring hoften ved Dalby, løfter ham, hiver benene ind, mens han driver sin egen overkrop fremad. Dalby prøver her at neutralisere sin modstander, sådan at dommeren han vil få dem op at stå. Altså dommeren, som mener er vores kampleder, som er Robert Sundell fra Sverige. Forsvar crossfaden. Pas på chokes her, Nicolas. Pas på chokes. Pas på armsvejlen. Han må ikke få albuen op. Han må ikke få albuen op. Sådan der. Sådan der. God underhug. Du prøver. Pas på, han må ikke passere, må ikke passere, må ikke passere. Det vi snakker om før med, at han kan gå fra guard til at han kommer op i en mount. Det er derfor, at Dalby han prøver på at låse hans ben lige nu. Det vil være rigtig, rigtig skidt for Dalby. Rigtig, rigtig skidt for Dalby, hvis Duque han kunne få lov til at få sit ben fri og komme ind og sidde på hans mave. Skal han passe på mod Dalby? Ja, det er lige præcis. Dalby han er offensiv lige nu imod Duques ben, men han glemmer måske at forsvare sin egen hals lige nu. Det kan være short drag, short drag. Pas på chokes, han er fanget. Sådan der. Men du kan se, at han er altså meget, meget disciplineret. Og Dalby han lytter også meget til, hvad der bliver sagt fra hans ring. Dyk ind under ham, eller kommer op på alle 4. Fra hans ringhjørne. Under ham, eller kommer op på alle 4. Pas på Braboen! Pas på Braboen, Nicolas! Kom op med hovedet, han går efter Braboen! Op med hovedet nu! Ikke dyk under der, ikke dyk under der! Det er en meget farlig situation, det her. Nu, Dalby han skal have sin arm ind, der gør, at der ikke bliver klemt på. Hans arm, den skal ind og skabe plads for hans hals, sådan at der kan passere luft og blod til henholdsvis lunger og hoved. En farlig situation, det her. Men jeg tror, at Dalby vil prøve at rulle. Ja, men det er virkelig, virkelig flot. Sådan her. Altså, Dalby er så disciplineret. Så nu vil jeg også netop gerne se noget striking fra Dalby her. Nu har hans modstander Duque ligesom vist, hvad han kunne på jorden. Nu er det på tide, vi ser noget fra danskeren. Meget fokuseret Dalby her. Sidste sekunder af første omgang. Som har været en fysisk hård prøve for Dalby. Jamen, det har virkelig slet ikke, forhåbentlig ikke været det, han havde forestillet, der skulle ske. Jeg synes altid, at Dalby han har tromlet igennem sin modstander, og her er der modstander lige pludselig med en, som der er matchet meget, meget, meget lige op mod ham. Og til syden er han også godt forberedt. Jamen, ingen tvivl. Altså, ingen tvivl. Jeg synes virkelig, at vores spanske modstander, Duque her,
har fundet ud af, hvordan han skal gå ind på Dalby. Og han når også ind på ham, uden at blive ramt for mange gange på vej ind. Og så er det slut for første omgang, som blev en hård affære for Dalby, som nok har brugt mange kræfter. Jeg er sikker på, at det ikke er de kræfter, han har brugt, som er hans store problem lige nu. Han er rigtig ked af, at dommerne garanteret har 10 point til hans modstander lige nu, og 9 point til ham. Han har lige brændt alle sine kræfter af på den Bravo choke der. Men man kan sige, at de submission-forsøg, som Duque han har prøvet at få ind på Dalby, har også tæret utrolig hårdt på de hænder. Så lige nu, der kunne man så forestille sig, at Duques hænder måske ikke er lige så fedte. Så skal jeg her. Ståle dominerer ham. Du må ikke stå og vente på ham. Dalbys hjørne, de siger også nu, at de vil have, han skal dominere ham stående. Han skal tage ham fra afstand. Han skal ind til ham. Op og lidt tættere på med Jack. Og når han får hans modstander, så skal han følge op på det. Når din modstander er træt eller er blevet ramt, at du har muligheden for at gå ind og lukke ned. Og de må begge to tænke sådan, at et minut går utrolig hurtigt, og de allerede skal til ind og kæmpe nu. 5 minutter har vi foran os i runde 2. Lange, seje runder, som vi skal igennem her i MMA direkte fra Brøndbyhallen i Royal Arena. 5 minutters runder er jo, når vi som danskere, der er vant til boksekampe, så er 5 minutter jo lige pludselig vanvittig lang tid. Og især med det sindssyge tempo, som der sættes for dagen lige nu. Og det er jo virkelig svært for Dalby det her. Altså, han vil jo gerne være så tæt på sin modstander, at han kan ramme ham med sin spark og med sin slag. Men på den anden side, så vil han også gerne være på så meget afstand, at han ikke bliver taget ned, når hans modstander han shooter. Og han har ramt ham igen. For en højre kick fra Dalby. Meget mere den måde, som Dalby han skal kæmpe på. Og så skal han væk fra ham nu, ja. Ind og ramme ham. Markere ham, og så væk fra ham. Og du kan se, Duques arme er måske, det kan være, at han måske prøver på at lokke Dalby ind, men det ser ud til, at han er ved at være lidt træt i armene. Han har sine hænder meget lavt hele tiden, hvilket gør ham modtagelig for en af Dalbys farlige spark, for eksempel. Dalby svarer godt igen, og så er der altså åben slagudveksling. Og så skal han... Det kan han ikke være tilfreds med, det her. Kom op på navn, Niklas! Han låser ham så her. 3 minutter 20 tilbage. Så det han så gør nu er, han låser hans krop med hans ben, og med hans hoved, der holder han så med hans arme holder han så hans hoved ned. Det gør, at Duque han ikke kan få afstand på ham. Og der kræver simpelthen, at der er noget afstand for, at man kan få fart på de hænder her. Og hvis han kun slår ham på 5 minutter, på 5 centimeters afstand, så kan der simpelthen ikke nå at blive genereret nok kraft i de her slag til, at de skader Dalby. Du kan se, Dalby han arbejder også samtidig meget hårdt med hoften. Altså den er meget skuddet fra side til side. Hvilket er det, han skal gøre for at få sin modstander af. Han ender desværre i en side mount her. Side control. Igen, det kan Dalby ikke være helt tilfreds med det her. Jeg synes ikke, at han bruger sine ben. Og det er vigtigt, at han kommer væk fra de her albuer. Altså, hvis først, at Duque han begynder at ramme ham med de her albuer her, så kan de stoppe en kamp når som helst. Nicolas, slip med benene! Slip med benene! Vær klar til at eksplodere! Eksploder der! Eksploder, Nicolas! Hofter! Kom op! Så forsøger han at komme ud, Nicolas Dalby. Det må være enormt frustrerende, det her. Men du kan se, at Dalby han har låst Duques ankel her, og Duque har ingen respekt. Han har ingen respekt for det, hvis Dalby måske... Ja, og så kommer han ud her igen. Dalby han kæmper simpelthen kun for at komme op og stå. Der er ikke meget offensivt i ham lige nu. Nicolas, kom op, bold 4!
Der sker ikke meget lige nu. Jeg er sikker på, at kamplederen han går ind og rejser dem op om lidt. Og mange der måske vil sige det urimeligt, fordi at Duque er i en fordelagtig position lige nu. Men ja, kamplederen han rejser dem sikkert op om lidt. Nu arbejder Duque for at undgå det. Så eksploderer Dalby. Ja, der eksploderer han, og det er her, han har så meget råstyrke. Altså, Dalby er vanvittigt stærk. Se, nu prøver han at få benet indover, hvis han først skal få sit ene ben over. Ja, han går væk fra ham. Så er vi oppe i udgangsposition igen. Ja. Det, der er til Dalbys fordel her, er, at det er ham, der bestemmer lige nu, hvor de er henne. Hvis han havde blevet på jorden, hvis han vil blive på jorden, så er de blevet der. Fordi han vælger at rejse sig, så står de op lige nu. Og det er her, Dalby han har sin fordel. Ja, men Dalby, man kan se, at han slår meget mere fokuseret. Han rammer med sin slag, og Duque, han slår mere ud i luften og prøver bare at svinge. Og han har ham i takedown. Det er rigtig flot, det her. Han skal passe på den guillotine. Skal vi se, ja, Dalby, han skal have sit hoved ud her. Når han først har fået sit hoved ud, så kan han begynde at fokusere på at angribe selv. Men det slutter i en dominerende position for Dalby. Det kan han være rimelig tilfreds med, det her. Jeg vil våge at påstå, at der står 1-1 lige nu i runder. Det krydser vi fingre for, Michael. Der er i hvert fald stadig et stort stykke arbejde for Nicolas Dalby, men han kommer godt igen i anden omgang. Jeg synes, han kommer fantastisk igen, og det viser netop også, at den kondi, han har, det er fordi, at han har den her jernvilje. Det er alle de gange, han har taget ned i gymnastiksalen og træne, hvor han har mere lyst til at sidde derhjemme og spille PlayStation. Det er det, der gør, at han i dag har kondien til at kan kæmpe videre. Okay, prøv at sige til dig. Når du begynder at ramme, så får højre op og kotten med. Det er helt så skal han måske, som der også bliver sagt i hans ringhjørne nu, prøve at fokusere mere på nogle serier. Det er som om, at han har kommet ind og har ramt Duque med enkelte slag eller med enkelte spark. Og det ryster jo Duque. Det er der, han så bagefter bliver nødt til at følge op. Og det er når du følger op, at du rammer din modstander, fordi han har mistet sit fokus og sit forsvar. Og jeg synes, det ligner, ellers er det bare mig, der håber, at Dalby, han lige nu har flere kræfter. Duque, han ser træt ud. Han har brugt enormt mange kræfter, men han er også ubesejret. Og der er vel en grund til, at man er ubesejret. Det her, det er ikke en mand, som det giver op i tredje runde. Og den her det kan gå hen og blive rigtig grimt her i tredje omgang. Jamen, jeg vil våge at påstå, at det er tredje omgang, der kommer til at være afgørende for resultatet. Men den eneste måde at undgå det og lade det gå til dommerne, det er selvfølgelig at slutte kampen selv. Begge de unge her, de har 5 minutter til at sikre sig en sejr. Dalby leder efter åbningen. Kommer nær måske. Aggressiv for Dalby her. Hvis han kan undgå at blive taget ned nu, så er det helt sikkert et vendepunkt i kampen. Han har indtil videre ikke kunne stoppe Duque's takedowns. Det er meget, meget vigtigt for Dalby, det her. Det er det her, der definerer kampen. Det er fantastisk, det her. Det er virkelig fantastisk. Det er meget mere imponerende, synes jeg, end de sparker har fået ind på. At han så lader det regne med knæ nu. Det her, det kan ikke være godt for vores spanske ven. På flade fødder nu. Dalby op på tæerne. Jamen lige præcis det der, jeg kan se, at han er meget... Han står alt for tung lige nu, Spanieren. Jeg er sikker på, at han er meget modtagelig over for eventuelt spark fra Erhuha. Flyvende play her for Dalby. Fuldt efter, netop som vi snakker om, før han skal lave serier. Og det er desperat for Spanieren nu. Han går efter de her takedowns her, uden at prøve noget andet inden. Hvilket viser, at han er desperat. Det er ligesom det eneste, han tror, han kan vinde på nu. Og det må være et kæmpestort selvtillidsboost for Dalby, det her.
gøre sig selv så bred som muligt, som han kan på jorden. Så han ikke kan rulles rundt. Wow, den sad. Måske aftens bedste spark overhovedet. Og nu er der meget, der skulle galt, synes jeg, for at Dalby han ikke tager den her sejr hjem. Han er domineret. Han er virkelig domineret. Og endnu en gang så rammer han med de her spark her. Gå efter knæet her. Jeg vil gå til kroppen nu, hvis jeg var ham. Altså nyren og leveren er absolut ikke rar at blive ramt i af sådan et tordenknæ der. Og han skifter op og går efter ansigtet i stedet for. En af de fantastiske ting med Dalby er netop, at han kan variere sig selv så meget. Man kan også se på publikum, at folk er virkelig, virkelig indlevet i den her kamp her. Og folk, de har respekt for alle de små detaljer. Folk virkelig virker meget vellærte omkring MMA'en. Og igen, desværre så får han ikke stoppet det her takedown. Det her, det er det sidste spring, han kommer med, tror jeg. Ja, der er 1,5 minut tilbage. Altså, kampen er på ingen måde slut. 1,5 minut er mere end rigelig tid til at slutte en kamp. Og derfor så tager Dalby heller ikke det her let. Så er det så, hvad Dalby han så skal vælge at gøre. Enten så prøver han at tage hans modstanders ryg nu, eller så skal han prøve at rejse op. Han får ikke noget ud af at ligge hernede og neutralisere sin modstander. Ja. Han er ved at komme ud. Og bare fordi du har domineret en runde i 2,5 minutter, så kan dine modstandere jo godt komme ind med endnu mere dominerende ting på kortere tid. Så det er vigtigt for Dalby, at han kommer ud af den her situation. Og det er ikke at tiden, der gør det, men det er ham selv, der får så kæmpet op og stå igen. Flot, enorm styrke, han bruger her. Utroligt, at han finder de kræfter her. Det er de sidste kraftanstrengelser, han bruger. Og Dalby, han får sin vilje her. Jeg er rimelig sikker på, at det her, det var det afgørende for kampen nu. Altså Dalby, han kommer til at dominere slutningen, og han havde helt sikkert starten af 3. runde. Virkelig viljen til sejr, og Dalby er han er et forbillede. Han er et forbillede for folk, der vil give op undervejs. Hvis du har viljen til sejr, så drikker du og spiser det samme som Dalby. Spanier forsøger at få fat og choke, men det lykkes ikke. Og dermed slut. Tiden den går ud. Jeg er virkelig imponeret over, at han kunne samle kræfterne her tilbage. Det bliver spændende at se, om de 3 dommere, de har set det, som vi har set det. Men jeg vil våge at påstå, at den her, den går til Dalby med dommerstemmerne 29-28. Vi krydser fingre i hvert fald. Der går lige et øjeblik. Vi skal lige have samlet dommersedlerne ind, så kan vi få afgjort, om det bliver spanske Duque fra Gran Canaria, eller om det bliver Nicolas Dalby, der fortsat skal fortsætte som ubesejret. Begge fighter altså har indtil videre ikke tabt i deres professionelle karriere. Og lad os nu se, hvad de 3 dommere finder frem til. Kan være en lille fordel til Duque i første omgang, men Dalby var rigtig godt med i de 2 næste og dominerede helt klart den 3. omgang. Så vi krydser fingre. Lad os komme op i ringen og høre, hvad de 3 dommere har fundet ud af. Mine damer og herrer, vi har en enstemmig afgørelse. Med dommerstemmerne 29-28. 29-28. 29-28. Nicolas Sasuna Dalby! Mine damer og herrer, jeg står her med en meget lettet Nicolas Dalby. Fantastisk kamp, du kæmpede. Efter de 2 første runder vil jeg sige, det så meget lige ud. Men den 3. runde her viser, at du har viljen til sejr. Og du har en kondition, der er helt fantastisk. Du har været meget nede at træne, og du har ikke spillet nok PlayStation. Ja, jeg ved det ikke. Jeg synes ikke selv, jeg var i det gear, jeg kan være. Så jeg håber, jeg synes, kampen var fed, men jeg kan gøre det meget bedre end det her. I gik ind i den her kamp, Nicolas, hvor I begge 2 er ubesejrede. En af jer blev nødt til at tage sit første nederlag i dag. Jeg synes, det er en helt fantastisk kamp. Hvor lettet er du lige nu?
Altså, jeg er meget lettet. Jeg er sgu egentlig ligeglad med, om jeg er ubesejret eller ej. Jeg vil bare gerne ind og vise det bedste, jeg kan. Og det synes jeg ikke, jeg gjorde i dag, men jeg synes, som sagt, jeg håber, jeg får en fed kamp. Men kom og se den næste gang, så skal jeg love, at jeg gør det meget bedre. Mine damer og herrer, en stor atlet, fremragende. Lad os høre noget larm for Nicolas Dalby. Jeg vil bare lige sige igen tusind tak til alle, der er kommet her i aften. Det er den største satsning i MMA i Danmarks historie, det her. Og jeg synes, det er så fedt at se, at der kommer så mange fucking mennesker og støtter op omkring det, mand. Tak! Og til sidst, sorry, det bliver lidt corny. Jeg vil lige smide et par tak ud til min kæreste, til mine træningskammerater. Tue og Thomas Lacour for helvede, mand. I uundværlige. Og så vil jeg lige sige tak til min lillebror Frederik, min lille søster Anna og Rasmus og Tues knægt Francis. Håber, jeg nytte det. Tak. Mine damer og herrer, en fremragende atlet, et forbillede for alle unge mennesker i Danmark. Han hedder Nicolas Dalby. Og vi er altså godt i gang her med Royal